har Ansund fra Mølholm Skole, som fik bamsen i dag, og han vil gerne sige lidt om kampen. Værsgo. Ja, jeg synes, det var en spændende kamp. Men da de scorede det første mål, så kunne jeg godt mærke, at det blev svært. Der kom et gult kort, og jeg synes egentlig, det var fortjent. Men kampen var meget spændende, og der blev opbrændt i straffe, så jeg synes egentlig, det var et okay resultat. Ja, I er desværre ude nu, men I har gjort en god figur. Tillykke med det. Tak.